come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået en smuk, kendt sangerinde i studiet. Hendes navn er Lise Håvik. Og hvis ikke navnet Lise Håvik siger noget, så kender du helt sikkert sangen, der hedder... Du er fuld af løgn. Hvad mener du med det? Var det da ikke rigtigt, hvad jeg sagde? Nej, jo det var. Ja, hvornår var det, du lavede den, Lise? Det var for 30 år siden. 1986. For pokker, ja, som så det er jubilæumsår i år. Ja, det må jeg sige. Tillykke med det. Mm, tak. Ja, for den sang kom der til at betyde en hel del for dig, ikke? Jo. Det var en drøm, der gik i opfyldelse, fordi jeg havde drømt om det, siden jeg var 10-12 år og vinde Grand Prix. Og så gjorde jeg det så, efter meget arbejde og meget forberedelse i 86. Men det var så i Danmark. Jeg kommer fra Norge. Jeg havde tænkt, det skulle være i Norge. Det blev det så ikke. Nej. Ej, men Danmark er også et glimrende land. Det er ikke så stort som Norge, men alligevel et glimrende land at starte op i. Du kommer fra Norge, som du var inde på før, og du siger, at du havde en drøm om at vinde et Melodi Grand Prix. Men drømmen må først og fremmest være startet ud med, at du ville være enten sangerinde eller musiker. Eller hvor kommer det fra? Altså min far, han er musiker. Han har spillet i, nu er han 84, han har nok spillet i 70 år eller sådan noget. Og han spillede jazz, og hver uge så øvede de hjemme i vores stue. Så ja, det kom jo bare ind i modermælken, og så begyndte jeg at synge måske, når jeg var 6 år. Og så gik jeg ud i skoven og sang alle mulige sange og drømte, at jeg var i fjernsyn og sådan noget. Så ja, så udviklede det sig bare. Jeg sang i skolen, jeg sang i band, da jeg gik i gymnasiet. Og, ja. Og du har haft god support hjemmefra, kan jeg jo så regne ud. Ja. På det, men der er ikke nogen, der sagde, nu skal du sørge for at få dig en uddannelse. Jo, det var det. Min far sagde, du skal aldrig være musiker, lad være med det. Fordi alle dem, han spillede med, de var enten døde, eller det var virkelig tragisk. Så ikke alle, men mange af dem. Så han sagde, du skal have en uddannelse, men ja, det skal man aldrig sige. Hvor i Norge var det, du boede, Lise? I Narvik, oppe i Nord-Norge. Nord-Norge, nord for Polarcirklen. Ja, og hvor gammel var du, da du valgte at sige farvel Norge, nu tager jeg til Danmark? Jeg var 20 efter gymnasiet. Så tog jeg til Danmark for at studere økonomi, fordi jeg skulle have en uddannelse jo. Og hvad var det for en type uddannelse? Skulle du i bank, eller skulle du være i Finansministeriet? Nej, jeg ville være civiløkonom. Ja? Men det blev jeg ikke. Nej. Men hvorfor tage hele vejen til Danmark for at læse? Fordi jeg havde en storesøster, som boede her. Hun er 10 år ældre. Så hun boede fra hun var 17. Så vi tog altid på ferie til Danmark, da jeg var teenager. Og så havde jeg valgt, at jeg kunne tage til Oslo, eller jeg kunne tage til Danmark. Så tog jeg til Danmark. Fordi i Nord-Norge, der er der ikke så meget fremtid, hvis man ville være sangerinde. Men det var heller ikke det, du ville jo. Du ville jo læse økonomi. Nej, overhovedet ikke. Nej. Jamen, hvordan er det at leve oppe i det nordlige Norge? Er det meget anderledes end for eksempel her i Danmark? Ja, det synes jeg. Altså, for det første, så hele vinteren er det mørkt. Altså, når du står op, er det mørkt, når du går i seng, er det mørkt. Så man går rundt i evig mørke, simpelthen? Ja, faktisk. Og om sommeren er det lyst hele døgnet. Så når du går i seng, er det lyst, når du står op, er det lyst. Når du går hjem fra fest om aftenen, så er det bare ligesom om dagen. Så det er jo meget godt. Så skal man ikke være bange for nogle bøgemænd, der gemmer sig bag ved træerne eller et eller andet. Eller, det bilder man sig ind i hvert fald. Og så er der meget lange afstande. Altså her i Danmark, hvis folk skal køre 100 km, så er det bare sådan, gud, hvor er det langt. Men for os, det er jo ingenting. Jeg skal lige over til naboen, 100 km væk. Ikke også? så jeg kan godt grine nogle gange, at danskerne bare sådan, ej, skal vi komme over til Fyn fra København? Det er bare mega langt. Det er bare sådan, for mig er det bare sådan smut. Through the panic that I'm gathered safely in, lift me like an olive branch and be my homeward dove. Dance me to the end of love.
når du så kom til Danmark, det må have været noget af en forandring, sådan lige pludselig, at solen både stod op, men også gik ned igen. Jamen det var stort, vil jeg sige. Og nu har jeg vendt mig til det, så hvis jeg kommer hjem til Narvik i december, så kan jeg slet ikke vågne, fordi det bliver aldrig lyst. Så er man virkelig træt. Så, men det var dejligt. Det er også dejligt, at sommeren er længere. Det synes jeg, fordi i Norge eller i Narvik, der kan det godt være sne i maj måned. Man ved aldrig. Okay. Det er meget spændende. Så en ting var, at du skulle gå i gang med at lære det danske, og du skulle i gang med økonomien. Mm. Men der var altså også lige forskel på sol og mørke, så at sige, lys og mørke. Ja. Hvordan var det at skulle studere i Danmark og studere økonomi? Fordi på det her tidspunkt, der var du også, som jeg lige rent har læst mig frem til, ret interesseret i at synge sange og lave musik. Ja, altså det var jo spændende i starten, men det var sådan nogle tykke bøger på engelsk, statistik og sådan noget, så det blev lidt sådan kedeligt i længden. Og så det der med at synge, det var jo bare, jeg brænder for at synge, det gør jeg stadigvæk. Så jeg meldte mig til Se og Høres Amatør Grand Prix, for det hørte jeg. Det var der, det ligesom skete, hvis man skulle. Det var der, det sned for at blive norske sermer. Ja, det var virkelig sagen. Så det gjorde jeg så der i det første år, hvor jeg studerede, og så kom jeg langt. Jeg blev nummer 2 i den nationale finale. Det var lidt ligesom X-Factor dengang. Det var stort. Og så fik jeg en pladekontrakt. Med hvilke pladeselskab? Med EMI. Ja, okay. De havde en norsk repertoirechef, hed det dengang. Nu hedder det vel A&R eller sådan noget. A&R, ja. Ja. Og han blev meget begejstret for mig. Han så sådan lidt den nye Agneta, eller noget i den stil. Og så var jeg lidt utålmodig og blev ved med at spørge, hvornår sker der noget? Og så satte han mig så sammen med John Herting. Så det er allerede på det her tidlige tidspunkt. Ja. Du når altså ikke at indspille en sang, efter du har fået en flot anden plads? Nej. Ja, jeg tror, det var i foråret, den der konkurrence, og så i efteråret, jeg tror måske i oktober eller sådan noget. Så fik han mig så selv. Det har nok været i 83. Og du havde aldrig mødt John Herting før? Overhovedet ikke. Han manglede bare en sanger inden til at synge. Han skulle indspille den der You to me or everything. Sådan et gammelt Motown-nummer. Ja, den kender jeg godt. You to me or everything. Ja. Jeg sad og var lige ved at synge med os til en ej, og hensyn til serien skal jeg nok lade være. Jamen, det var en duet, det kunne vi godt gøre. Ja. Den tager vi en anden god gang. Lad mig lige få noget sangundervisning, og det skal vi vende tilbage til senere. Yes, ja. Men så den indspiller du så sammen med John Herting, eller hvad? Ja, så kom jeg ud i studiet, og de blev meget begejstret for sådan en norsk fjeldpige. Ikke en fjeldabe, men en... En lille tøs fra fjellet, som havde sådan en klar, dejlig stemme, så vi sang den der duet. Og så blev vi sådan, jeg ved ikke, lidt forelskede i hinanden. Var det kærlighed ved første blik? Det vil jeg ikke sige. Nå. Han var jo meget ældre end mig. Men stille og roligt så udviklede det sig, og så jeg havde en kæreste på det tidspunkt jo. Ah. Så det skulle lige, han var norsk. Han var ikke kommet med til Danmark, så? Jo, ham havde jeg mødt på universitetet den første dag. Det var kærlighed ved første blik. Okay. Ja, men så... Og så kommer ham der, John Herting, ind og laver uordentlige ting. Ja, og det var jo nok... Jeg har tænkt over det bagefter, der var nok mere musikken, der trak. Og han var meget ældre, og han var meget spændende og alt. Han det vidste alt, der kunne alt, sådan, ja, som sådan nogle ældre mænd kan. Ikke? Ja, det er det. Ja. Så jeg blev tiltrukket. Ja. Og I endte ud, I havde et... godt samarbejde, dig og John, altså også i det musikalske. Ja, ja, ja. Hvad hedder det? Efter den her sang, hvad sker der så? Jamen så, det her var jo efter 83, og så i 84, så fandt John ud, at vi skulle lave en duet til Grand Prix'et. Så vi sendte et nummer ind, det hedder Vi Hører Sammen. Og var så, det efter, I var begyndt at være sammen? Så? Ja. Okay, ja, så det giver det ligesom rigtig, mening. Rigtig kærlighedsduet. Og så kom vi så med i Grand Prix'et. John kom med 2 numre. Og Donna, jeg ved ikke, om du kan huske den kan jeg sagtens huske. Som han har skrevet med Jens Brixtofte. Og Brix ville gerne, at Ivan Pedersen kunne synge det, men John han insisterede på, at det var ham. Så det var virkelig lidt en skandale, men han fik lov til at synge den. Og så sang vi så Vi Hører Sammen. Men vi blev kun nummer 6, fordi der var jo 2 meget irriterende, der vandt. Det var Kirstners. Ja. Vi synes jo, det var... Det havde en uheldig tendens til at vinde det der Grand Prix på det tidspunkt. Ja, det var første gang, de vandt, og han faldt i svimmelpool. Det var bare ikke fair. Så vi var mega sure over det, men jeg kan godt høre, at det var et ret godt nummer.
det er lige det. Det må jeg sige. Vi synger den stadigvæk en gang imellem, ikke? Jamen det gør jeg også. Jeg synes, det er fedt. Så jo, det var fantastisk. Og I havde ikke opgivet drømmen om Grand Prix på grund af 6. pladsen? Nej, så fik vi blod på tand, og Kirsten og Søren, de havde joggingdragter på. Så tænkte vi, nu laver vi en ny sang, og så tager vi joggingdragter på næste år. Der var I bare et år for sent ude, var I ikke? Jo, det var vi faktisk. De vandt sgu igen. Ja. Men vi og blev nummer tre. Og der havde de skiftet til noget andet, eller hvad? Ja, der var hun blevet meget gravid og sådan noget. Så det er stadigvæk en god sang. De kunne de der tricks. Men vi blev nummer tre, og fik et stort succes med nummer, som hedder Ved du, hvad du skulle? Og så tænkte vi så, okay, næste år, så slår vi til. Nu er vi på rette spor. Yes. Så kiggede vi på det svenske bidrag, som hedder Bra vibrationer i 85. Tænkte, det der, det er fedt. Det prøver vi lige. Sang. Ja, det skal vi lige dyrke. Så vi lavede den samme, den der Motown-style. Og så fik vi så deres danser med, som hun havde med David og Mary Johnson. Og så, så gik det sgu. Så fik vi fejret Kirsten og Søren af banen. Birte Kær, hun blev også nummer to. så ja, det var flot. Det var en drøm, der gik i op. Altså, vinde over selveste Birte Kær, det er jo næsten nok i sig selv, ikke? Ikke også? Ja. Og Kalle og Hilda, de var også med. Og Brødrene Olsen, og ja. Så kan man sige, at brødrene tog så revanche lidt senere. Ja, ikke også? Så de kan bedre leve med, at du vandt. Ja, men, de havde sådan en fodboldsang. Det var måske ikke så, men det var super. Men det her Grand Prix, var det simpelthen stedet, hvor man kunne komme frem, hvis man var et i parentes ukendt navn på det her tidspunkt. Var det så Grand Prix, man skulle være en del af dengang? Ja, det vil jeg sige. Altså, men selvfølgelig blev man jo sat i bås, men man fik jo ret meget succes. Og dengang, hvis man havde været i fjernsynet, så kunne man virkelig mærke det dagen efter. Man kom ned og handlede, og folk de bare, wow, de kiggede. Så, alle havde set det? Alle havde set det, ja. Så det er jo ikke ligesom i dag, hvor der er mange udbud. Og mange kanaler at vælge mellem, ikke? Ja, det er det. Så det var stort dengang. Try to think that love's not around. Still he's uncomfortably my whole heart ain't gaining no ground. Because my angel eyes ain't here. Selvfølgelig var der nogen, der måske havde lagt mærke til dig de foregående år, til trods for, at du kun blev nummer 6 og nummer 3. Men jeg går ud fra, at det var en meget stor omvæltning, da du så vandt med Du er fuld af løgn. Det var det. Altså, ABBA synger jo The Winner Takes It All, og sådan var det også. Altså, selvom vi havde haft succes i to andre år, så var det bare helt vildt, hvor meget opmærksomhed man fik. Det var stort. Og også på jobkontoen. Det var man virkelig kan mærke det. Ja, det væltede ind. Det var helt sindssygt. Hvordan var reaktionen i Norge, at en norsk pige gik hen og vandt det danske Grand Prix? Altså, nu er nordmænd jo meget, de har meget stor nationalfølelse, så det var jo kæmpestort for dem. Altså, jeg havde vundet noget, lige skideværd, om det var det danske Grand Prix, men en nordmand havde vundet, så jeg kom på forsiden af VG, sådan med hele hovedet. Det var bare sådan helt jentene, som redde Norge, eller sådan et eller andet stod der. Jeg kan ikke huske det. Ja, hvordan gik det for Norge det år, det kan jeg ikke huske? Det gik ikke så godt. De havde jo så vundet året før, ja, okay. Så jeg var så heldig at komme til Norge til det internationale Grand Prix. Ja, og hvor du så bliver nummer 6 med Du er fuld af løgn. Det var sjovt. Ja, fantastisk. Ja. Og så var der masser af jobs, og så skulle der indspilles nye plader, kan jeg regne ud på det tidspunkt. Dengang var det jo kassettebånd og LP'er, ikke? Ja. Jo, vi indspilte en CD, som hedder Tracks. Og den er faktisk rigtig god. Jeg har hørt den en gang imellem, så jeg kan holde det op. Det gjorde vi egentlig meget godt. Med egne numre. Og vi fik, jeg vil ikke sige, at den solgte helt vildt meget, men den solgte der noget. Hvor kom navnet Tracks fra? Hvorfor hed det ikke bare Lise Håvik og John? Ved det ikke. Det var, altså i 80'erne, der skulle det jo hedde sådan noget, du ved. Det er smart noget. Ja, så det var pladeselskabet, der fandt ud af det. Okay. Jeg tror, det var den norske A&R manager. Den nordmand igen. Ja. Ja. Ja, sådan er det. Ja. Men hvad skete der herefter så med Tracks?
Ja. I spillede sammen i nogle år derefter, ikke? Og så gik I hen og blev skilt på et tidspunkt også, ikke? Ja, altså det gik meget hurtigt op, og så gik det faktisk ret hurtigt ned igen for os, for vores vedkommende. Og så, jeg ved ikke, vi kom ikke med Grand Prix året efter, og så skete der nogle andre ting, men det, sådan er det jo. Og så indspillede jeg en soloplade i 88. Og i forbindelse med den, så blev vi så skilt. Eller ikke på han grund af det. Han kunne klare, at du lavede en soloplade. Nej, der. Altså det var hans forslag, men alligevel så, så gik det. Ja. Ja, det gik ikke så godt. Men jeg indspillede den der plade, og vi blev skilt. Og jeg har lavet sindssygt mange ting ude og optræde alle mulige steder. Og, ja. Altså det er det, der er sjovt, altså nu er jeg sådan lige sidder og snakker med dig også, og jeg ved at du har lavet jazz i her, fordi du kommer fra en familie med jazzmusikken. Ja. Er det jazzmusikken, der altid har haft din største interesse? Der er jo et stykke vej fra jazz til at kunne lave god, glad popmusik, som Grand Prix ofte er. Ja. Ja, altså nej, det tror jeg ikke. Altså jeg kan godt lide jazz. Jeg brænder for det, men jeg er en poppige. Jeg elsker pop, og det har jeg altid gjort. Ja. Så det var ikke svært for dig at begynde at lave popmusik? Overhovedet ikke. Det var det ikke. Det var måske ikke planen at så ende. Altså, jo, jeg ville i Grand Prix, men måske havde jeg nogle andre planer i udgangspunktet. Men man finder en eller anden vej, og så går det bare derudad. Så lader man sig føre med. Hvad skete med økonomiuddannelsen? Blev du færdiguddannet inden for økonomien? Nej. Det var simpelthen sangerinde, der tog over, og så var du ude på landevejene? Ja. Har du nogensinde tænkt på sådan, fordi i musikkens verden, der går det jo op, for de fleste mennesker, også selv dem, der er helt oppe på toppen, så går det lidt op, og så går det lidt ned igen og lidt op, og det er ikke altid sikkert, at de mennesker, der var vilde med en i dag, er det samme, der er vilde med en i år morgen, vel? Sådan er popularitet og succes så flygtig i den branche. Har du nogensinde tænkt sådan, okay, da du står her i 88, laver en soloplade, bliver skilt fra John Hatting af, og pladen går okay, men det er ikke, det er ikke sådan en, der vælter hele Danmark. Tænkte du så, okay, skal jeg lige til at få læst den her økonomiuddannelse færdig og vælge en mere sikker bane, hvor der er fast løn hver måned, eller skal jeg holde fast i at være sangerinde og holde fast i musikken? Hvad tænkte du? Altså, jeg har tænkt på det mange gange, og jeg har prøvet at starte på flere uddannelser, ikke flere, men et par gange har jeg har genoptaget økonomiuddannelsen. Jeg har prøvet at uddanne mig til ernæringsøkonom, men det blev bare for kedeligt. Jeg kunne ikke holde det ud. Og så, min trang til at synge er så stærk, så jeg blev bare ved med at synge. Og så fandt jeg så ud af i 2002, tror jeg det var, at jeg ville tænke, at jeg skal have en uddannelse. Jeg kan lige så godt uddanne mig noget, som jeg er god til. Og så blev jeg så uddannede mig til sangpædagog. Det var det, vi skulle frem til, Lise. Ja. Kan du lære alle at synge? Fordi min kone siger, at jeg ikke synger særlig godt. Er har rigtigt? Jeg en chance? Ja, det har du. Det vil jeg påstå. Men det kræver, at du øver dig rigtig meget. Jeg kan ikke bare sådan trylle og så sige, nu kan du synge. Nå. Jeg kan vise dig, hvordan du gør, og så skal du selv øve det. Ja. Men sådan er det jo med det meste jo. Ja. Så det vil sige, at du som sanglærer, og du er jo stadig sanglærer i dag, og tager folk ind, nogen med mere, nogen med mere talent end andre formodentlig. Jo, jeg møder lidt af hvert. Ja. Er det du, fordi der har du med musikken at gøre hver dag, er det det, som du ligesom har sagt, okay, det er det, jeg skal gøre fremover, og så tager jeg stadig ud og spiller og synger, som du spiller og synger jo mange steder jo. Ja, jamen det gør jeg. Altså, det er det, jeg ser mig selv først som sangerinde. Ja, og så som Stig sanglærer, sådan nummer to. Eller? Nemlig, ja. Det bliver fra nu af. Men jeg synes, at det beriger mit liv at få lov til at tage ud og undervise. Og så tjener jeg nogle penge på det, så jeg ikke skal. Jeg har at prøve at stå i Kvickly og synge blandt de flåede tomater, hvor man tænker sådan, hvad laver du egentlig her? Det er ikke fedt, det her. Hmm. Og sådan nogle jobs vil jeg gerne undgå. Ikke fordi jeg har noget imod Kvickly, men jeg vil gerne synge nogle steder, hvor folk de sådan lytter. Ja, fordi der er ligesom, når man står i sådan en indkøbscenter, som du sikkert også gjorde meget med, da du vandt Grand Prix, ikke? Der er det jo sådan, at folk de vil først og fremmest ud for at handle, ikke? Og så tænker jeg, hvad fanden, der står en eller anden og synger derovre, hvad pokker har jeg set hende før? Eller? Det skulle da Lise Håvik fra, du er fuldt okay. Altså det er jo klart, opmærksomheden er ikke den største, fordi de skal lige have set på indkøbslisten over, nu skal lige huske at købe hakket kød og klart. Løg og så videre med hjemme også. Ja. Men Lise, du har lavet mange ting i karrieren, fordi
Det er der mange, der ikke er klar til at sige, gud, ja, du er fuld af løgn. Og, men bare lige for at tage et par af de ting, som du har lavet. Du har spillet revy igennem mange år. Ja. Hvordan havnede du inde på revyhylden? Ja, det var meget tilfældigt. Altså, jeg møder nogen, jeg tror, at første gang, det var, at jeg mødte på et kursus. Nogle gange, man tager nogle kurser som sanger og sådan. Og så møder man nogle kollegaer, og så måske ringer de til en efter nogle år, og tænker, åh, der er sgu da egentlig meget god. Så ringer du og spørger, om jeg vil med. Og det var meget sådan tilfældigt, at jeg kom ind i den showbranche, eller hvor man begyndte at lave mere show, i stedet for kun at synge. Så er der nogen, der hører en og ser en, og så får man nogle flere jobs. Så det er sådan ligesom sådan, jeg har ikke spillet så meget revy, jeg har spillet lidt revy, men jeg har lavet mange shows og kabaretter, hvor man sådan blander musik og... Blandt andet sammen med Allan Mortensen, ikke? Ja, det har jeg gjort. Og ja. det er jo en fornøjelse. Han er jo en af de bedste sanger i Danmark. Ja, og I har lavet en del i Månstrup... hvad hedder det? Lindenborg Kro. Ja, der har jeg været i mange år og har nydt det helt vildt, fordi vi har bare fået lov til at lege og prøve masser af forskellige ting sammen med mange forskellige mennesker eller kunstnere. Men den er lukket nu, så nu skal jeg sådan genopfinde mig selv lidt. Det kan jo også være, at der er nogle andre, der ringer og siger, Lise, dig kan jo godt tænke sig at få med her. Ja. Og en, der har ringet til dig nogle gange, det er jo for eksempel, hvad han hedder ham der for Anders? Ham Stig. Ja, ham der, der skal lære at synge, ja. Han har ringet til dig og sagt, Lise, har du lyst til at være med i... Dansk Slagerparade. Ja. Ja. Og der sagde du heldigvis ja tak. Ja. Hvordan var det at lige pludselig skulle til at binde an med alle de her gode gamle klassikere, og i det hele taget også ud og optræde med nogle af dem, du vandt over, Kjeld og Hilda og den anden, ikke? Der er jo Campo Otto, og så fremdeles. Jamen ved du hvad, første gang du ringede til mig, Stig, så var jeg sådan lidt, nej det ved jeg ikke, fordi det var sådan jazz, inde i sådan jazz mode. Du havde lige lavet en jazzplade jo. Det er jo det. Men jeg har det sådan, at når det er noget, jeg er i tvivl om, jeg ikke tror, jeg kan, eller sådan, så siger jeg ja alligevel. Så det gjorde jeg jo til dig. Og det viste sig jo at være helt fantastisk. Jeg har elsket hvert eneste minut af det. Og jeg føler, at jeg har lært så sindssygt meget af at optræde med de her, som Dario og Kjeld og Hilda og Claus Strandholm og alle de gode gamle. Hold da op, hvor jeg har lært meget af dem. De er så knalddygtige og utrolig seriøse omkring det, de laver. Så det har jeg været vildt glad for. Og igen, det er byggesjov. Der er mange, der ikke ved, hvad Dansk Slagerparade er måske, men det er jo netop sådan, at punkt 1, så synger du selvfølgelig, at du er fuld af løgn, men du synger også alle mulige andre sange, og det byggesjov lidt, ikke som en cabaret måske, men lidt som et show, ikke? Hvor klæder sig lidt ud og lever sig ind i rollen, ikke? Ja. Og giver nogle klassikere på en lidt anden måde, end folk måske havde hørt dem tidligere. Ikke? Det kan og så tager vi rundt i hele Danmark og fortæller det. Ja. Ja. Men lige for at komme tilbage til det, som du sagde før, fordi da jeg ringede til dig, der var du inde i det her jazz mode. Ja, ja. Og nu fortalte du jo tidligere, at du egentlig var en poppige. Hvorfor gik du i jazz mode, og hvorfor var det, du lavede den her jazzplade? Jamen, det var, fordi min far, han er jo gammel musiker, og som jeg tror 75-årig, så fandt han ud af, at han skulle lave sin første plade med hans band, og skrevet sange og sådan noget. Og så min bror, han er producer, så han skulle producere det, så sagde han, du skal da synge et par numre. Og det gjorde jeg så, og så sagde han, hold da op, det lyder sgu da egentlig meget godt, det der, skal vi ikke lave en hel plade med dig? Jo, det er fint. Så det gjorde vi så i, jeg kan ikke huske, 2007-2008 stykker. Og det var en dejlig oplevelse, og så fik jeg mit eget jazz, mit trio, eller vi var så en kvartet, som vi tog og spillede alle mulige forskellige. Men jeg vil sige, det var ikke sådan rendyrket jazz, for det blev sådan lidt poppet. Det var en dejlig kombi af de her musikere, som var uddannet på konservatoriet og kun har spillet jazz. Og så mig som poppige. Så det var et godt mix. Og de synes også, det var sjovt. De skulle lige vende sig til, at jeg var så udadvendt, når vi var på scenen, for det var de jo slet ikke vant til. De er vant til, at man sidder. Så det var sådan lidt, wow. At man sidder inde i sig selv, eller hvad gør man? Ja, og det er jeg jo ikke. Så det var... Men det kunne de egentlig godt lide, efter de havde prøvet det et par gange. Og tog I så rundt og spillede på jazzklub rundt omkring i Danmark? Eller ja, var det sådan lidt mere... forskellige steder, ja. Det gjorde vi. Ja. Så, og det gør jeg egentlig stadigvæk. Men nu er det udviklet sig til at blive mere poppet. Men alligevel er det en god kombi med de musikere, som har deres rødder i jazzen. Og som mig, som er mere poppet. Og de havde ikke svært ved, altså udover at du selvfølgelig var udadvendt, havde det ikke svært ved at acceptere sådan en poppige og Grand Prix-pige, der skulle til at lave jazzmusik? Nej, altså de var egentlig meget overrasket over, at jeg kunne, eller det havde man måske ikke forventet, fordi jeg
mange mennesker kender mig kun fra Du er fuld af løgn, og den er jo sådan meget firkantet Grand Prix-sang, og den er super sød og alt det der, men det viser jo ikke så meget, hvad jeg kan i forhold til min vokal. Se, ligesom sidst, står du der og laver øjne så bevidst i mig. Står og ser ud, og så var det har det været svært egentlig, nu du siger det, at komme væk fra sangen? Fordi det er jo en ting, er jo at stille op i Grand Prix, og lave sådan en sang, der bliver synonym med en selv, fordi den går hen og bliver så stor, og den bliver så kendt, at det kan være svært at bryde de rammer. Ja, det har det været, og særligt for os, der vandt i 80'erne. Fordi vi blev virkelig sat i bås. Enten var du rockmusiker, eller så var du Grand Prix-musiker. Der var ikke alle, måske danstop. Så der var ikke nogen, så det var rigtig mange år, hvor jeg sådan ikke ville fortælle, at jeg havde vundet Grand Prix. Jeg synes, det var lidt pinligt, fordi det var ikke særlig i branchen var det ikke særlig. Man fik ikke noget credibility for det. Men nu er jeg jo bare helt vildt stolt over det. Jeg er kommet over det der, den der hurdle. Ja, du er jo også begyndt at tage ud på nogle af mine Grand Prix-shows en gang imellem, jeg har også spillet samme Grand Prix-band, og der synger du ikke kun Du er fuld af løgn. Nej. Der har du jo fat i alle de andre gode Grand Prix-vindere. Fantastisk. Og nu har jeg også fået mit eget band, som vi skal optræde til Handicap Grand Prix her. Det skal være i Odense her i efteråret. Så jeg har fået et firmands band, hvor vi skal spille også kun Grand Prix-sang. Det glæder mig vildt meget til. Det bliver da spændende. Ja. Og så tager du rundt med dem her og spiller også andre steder, måske ikke kun det der med Grand Prix-sang. Ja, det er min plan. Så vi skal til at øve hele repertoireet op nu. Der er vel også en ting, altså, som vi ser tilbage på det i dag, så jer, der vandt i 80'erne, står som noget stort. Det står nærmest som ikoner, ikke? De fleste kan huske, hvem der vandt i 80'erne, men det er de færreste, der kan huske, hvem der vandt i 0'erne, eller i 90'erne, for den sags skyld. Der er lige nogle enkelte, der skiller sig ud, Brødrene Olsen i 2000 selvfølgelig. Ja, ja. Men ellers er det jo meget gode gamle, hvis jeg må tillade mig at sige det. Altså dig og Kry og Kirsten og Søren, ikke? Fra den tid af. Og selvfølgelig Tommy Sebak, der jo desværre ikke er her længere. Det er jo jer, der står som ikoner i dagens Grand Prix. Kan du mærke en forskel i dag på interessen omkring Grand Prix i forhold til, hvordan det var i 90'erne og i 0'erne, hvor Grand Prix var lidt nede i en bølgedal? Ja, men helt klart, og jeg kan også mærke, at altså, nogle gange så kommer jeg ud, og folk siger bare sådan, Gud, er det dig? Åh, det er bare... Og jeg bliver bare sådan, ja, det er bare mig. Fordi jeg, det har fået sådan en revival, kan man sige. Så Grand Prix, det er stadig en vigtig del af dit liv, Lise? Det er stort, og jeg nyder et eneste sekund, når jeg kommer ud og synger med en Grand Prix-sang. Ja. Skønt at høre. Lise, vi begynder at nærme os slutningen af programmet, og når vi er færdige, så bliver vi lige nødt til at snakke videre omkring det der med sangundervisningen. Ja, er der sådan, er det sådan, jeg skal lære at synge eller hvad? Ja, men jeg tænker, du skal have lidt mere power på. Lidt mere power på? Ja. Nå, vi må lade være med at skræmme seerne væk her i hvert fald. Lise, tusind tak, fordi du kom ind og fortalte lidt omkring dit liv og din karriere. Og held og lykke med den fremtidige karriere. Jeg glæder mig til at se dig igen på Dansk Lærerbrædder på et tidspunkt. Det og så Grand Prix-showsene. Tusind showsene, tak. Skulle jeg sige. Ja, det var hyggeligt. Det var dejligt. Og dermed nåede frem til enden på Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind.